Og jeg kan... De diskuterer allerede lystigt, så lad os bare komme i gang, fordi vi mangler den der træner, vi skulle have kåret. Og nu har vi startet ved dig hver gang, så skal vi ikke starte hos dig, Lynge. Og kan du huske, hvilken træner du er? Ja, det kan jeg godt. Jeg har fra starten, det gør vi på alle pladser, så der er Ridersholm, og der er Kent. Og jeg synes, Kent har præsteret en meget vigtig ting, nemlig at holde fast i det, han har bygget op med, at holde hans base i holdet, og så få bygget holde mere op, sådan at vi spiller en anden form for fodbold. Nu spiller betydeligt mere se, hvad det er fodbold. Og så har han frem for alt kunne få bragt en masse unge spillere ind i holdet. Jeg synes ikke, Kents arbejdsbetingelser har været misundelsesværdige, og alligevel så har han gennemført det, han har ville, og jeg synes også, vi har et rigtig godt hold i dag. Jeg synes faktisk, vi spiller godt. Vi spiller noget af det bedste fodbold, der er i ligaen. Det må vi nok også give kredit for her for efteråret, men er Kent bedre end Glenn? Jamen, det er ikke et spørgsmål om, det er kun et spørgsmål om, hvem der er bedre. Det er et spørgsmål om, hvem har fået i det her halvår deres hold til at præstere allerbedst. Og et langt stykke hen ad vejen kan jeg godt følge, at jeg synes, Glenn, han har gjort det, Kent han har gjort det forrygende op i OB. Men jeg vil stadigvæk sige, at Glenn Ridersholm, det er lidt svært. FC Midtjylland var der ikke mange, som der regnede med, at ville ligge nummer 1. Og de ligger nummer 1. Og de har haft rigtig, rigtig mange skadede spillere. Alt andet lige, synes jeg, Glenn han har ydet på et rigtig, rigtig højt niveau. De var i store problemer sidste år. Udviklingen i holdet fra sidste sæson, hvor de kæmpede ned omkring stregen, og så til nu, hvor de ligger nummer 1, det skal han have stor kredit for. Så derfor synes jeg, Glenn han... Super Glenn! Han har fortjent det. Men hvorfor har Ståle bedre end Super Glenn? Jamen, Eller hvorfor har han været bedre det her efterår? Han har haft færre kamp. Ja, han har færre kampe, men han har et større pointgennemsnit. Altså, Ståle er den, der har det største pointgennemsnit blandt de her træner. Han er 2,08. Han er også det største spillerbudget, tror du? Ja, det har han måske nok, men han er også den, der har haft den største afsmittende effekt fra dengang han kom, hvor de har spillet 5 kampe og ikke vundet en eneste kamp. 2 uger gjorde 3 nederlag, og fra dag 1 af han kom, der har det her inde blevet drejet rundt. Og derfor siger han, har den, der har haft den største indflydelse lige nu og her på hans hold. Jeg er enig med dig med Kent. Jeg vil ikke tage noget fra det jeg stykke arbejde, Kent han har lavet. Jeg tror ikke, vi helt spiller den form for fodbold, Kent han i bund og grund havde ønsket sig, men Kent har været nødt til at spille den form for fodbold, fordi de spillere, I havde til rådighed i OB, og det er jo et eller andet sted meget fornuftigt, at den træner også kan omstille sig på den måde. Og de ligger fantastisk flot placeret, og det gør Ridersholm jo selvfølgelig også. Men det vil jo være svært at tage det, men jeg tager det bare, fordi jeg kan se den forvandling, der er sket med FCK-spillerne her, på trods af det store budget. Og jeg troede så, du havde taget... Vi er nødt til også at sige, at når vi vælger spiller, eller vi vælger træner, som kun har været med i en halv sæson, så skal vi sige, hvem synes, vi skal være årets træner fra midt i september så til december. Altså, han har ikke været der lang tid. Og når vi nævner Nikolaj Jørgensen, også går ind og kigger, hvor mange kampe han spiller, og de første 5-6 FCK, de spiller ikke, der er de ikke på banen. Og 5 kampe, det er vi vel ikke i september, vel? Nej, men vi skal lige... Ja, nej, men jeg sætter lige punktum, fordi vi mangler sådan set Aldo. Du har været tavs, så længe jeg bliver helt bekymret, Aldo. Ja, og jeg har troet, du havde Thomas Frank med. Jo, men jeg har selvfølgelig også kigget på Thomas, og hvis jeg skal bruge den argumentation, som Lynge er fremme med, så vil jeg da sige, at det er klart, Thomas, det han overtager, den situation Brøndby er i på det tidspunkt, hvor Thomas kommer til, den udvikling, som han laver i truppen, den måde, som han får gejst, kammeratskab, stemning tilbage i truppen, jamen det er da klart, han er en kandidat. Men jeg mener bare, at man skal længere endnu, man skal være mere kampafgørende. Jeg synes også helt klart, at Stig har ret i, at Ståle viser jo som denne klare mestertræner, som han er. Han kommer ind og tager et FCK-hold, som kan ende i en sæson, som går helt galt for dem, hvilket altså betyder at ligge i midten eller blive nummer 4. Men hvem har du valgt? Men for mig er det mest imponerende bare de 2 uger. Altså det at have 2 hold, der er så svagt funderet i forhold til de øvrige Superliga-hold, og så være så afgørende i forhold til, hvordan de spiller. Fordi også igen i dag ser man Vestjylland, og jeg vælger Ove Pedersen, fordi jeg synes, det er ganske imponerende den måde, som Vestjylland spiller fodbold på. Det er selvfølgelig ikke den måde, som vi elsker at se fodbold på med angrebsivt spil, men den måde, han har sat det hold sammen på, den gejst, han skaber, det er for mig trænerafgørende, og derfor er han min træner i den første halv sæson.